Vi er simpelthen for langt bagud til at kunne det her. Nej Emil, det er nu vi fucking tager det over igen. Okay, nu er eliten kommet. Turning point. Flipper coin. SS squad has joined the match. What the fuck, jeg blev bare kastet ud af map. Bare sådan back lightly up, nothing crazy, you know. Hvad er det der? Larsen? Jeg vil lyst til fucking at se det. Hvad er det fucking luft? Nej, han skal... Nej, han skal... Please. Hvad er det der? Nej, han skal... Please. Ikke mere. Nej, han skal... Han skal lade være. Så kan du ikke til at gøre det? Jeg gør ikke noget. Undskyld. Du kan ikke til at gøre det. Undskyld. Undskyld, vi er sammen. Fucking stop, du skal. Så er du fast? Ja, jeg kan ikke gøre noget. Menneske! Kan jeg skyde dig? Stop, menneske! Det er lige stop. Menneske! Stop. Lad os være med dig. Ej, bare fortsæt. Lad os være med dig, menneske. Okay. Jeg har en kniv. Jeg skal bruge den på dig. Kom, jeg skal bruge den til at finde småsten. Jeg har en kniv. Jeg skal bruge den til at finde småsten. Man har en kniv. Han er på en beskidt mission. Jeg tager på krig, og jeg tager en kniv. Stop ham. Stop ham. Ja, åh. Vi har ham. Vi har ham. Nej. Stop ham. Nej. Nej, jeg kan bevæge dig, hvorfor? Bare roligt. I got jumped, skriver han i chat. Næste. Kom, næste. Næste. Oh, jellyfish herinde. Jeg går ind derude igen. Jeg blev lige slittet. Where do you think you're going, huh? Where do you think you're going? Answer my question. What insurance company do you use, sir? Og han healer mig. Stab ham! Hvad har I gjort? Det er rigtigt, min herre. Jeg har mig. Fodrer ham til hundene. Døj! Nej! Tyder vi væk to. Ja, der var en... Det var kun i spawnen. Jeg blev permanently banned. Gjorde du? Permanently banned by the administrator. Mass team killing. Jeg har fået bare sand med, som der dildo med. Hvad? Keep resting.